Hej venner, kender I det, når man står for en ordentlig modspiller, 2,5 meter høj og 150 kilo, en ordentlig klippert? Mathias, det her det er en film til skoleelever, det er ikke fodboldspillere. De der børn, de aner ikke, hvad du taler om. Nå ja, det havde jeg lige glemt, men I kan godt sætte jer i mit sted, kan I ikke det? Der gætter jeg altså virkelig om, at man er smidig og har god balance og er hurtig, så man kan komme rundt om. 5 sekunder til optagelse, Sanka. Klar? Jeg smutter lige derinde. Jeg skal hellere komme i gang. Hvor god er jeres koordination og balance? Det skal vi nu teste med 2 øvelser. Og den første, den er lidt svær, en lille motorikøvelse. Starter med den ene arm, op i vejret og ned. Op, ned, op, ned. Det kan I godt finde ud af. Så tager vi den anden arm, den skal op, til siden, ned, op, ud til siden og ned. Det kan I også godt finde ud af. Nu skal vi sætte dem sammen, så de kører samtidig. En tak samtidig. Så det vil sige, at de skal op. Op til siden. Ja, nu tror jeg, du vil have den. Godt. Nu skal jeg passe på med at rose for meget, så kan det være, der går kluder i den. Nej, der røg den ned. Nu skal vi lave den anden øvelse. Den er lidt lettere end motorikøvelsen. Det er en balanceøvelse, og I skal stå på et ben. Og med det andet ben skriver jeg så jeres navn i luften. Så det vil sige, at jeg skriver Ida. Og så skriver I et tal, og det er tallet for, hvor mange dage om ugen I får bevæget jer nok. Så jeg tror, jeg skriver 5. Så vil jeg skrive 20. Hvad skriver du? Ah, det går vist ikke. Det må jeg ikke. Nå. Så er det så? Er det 7? Ja, så siger vi 7. Ja. Ja. Er det for nemt? Jeg synes, det er lidt for nemt, ja. Prøv at lukke øjnene så og gør det igen. Oh. Så bliver det lidt sværere, ikke? Ja, det må man sige. Jeg tror, jeg skriver Sanka i stedet for. Det er lidt nemmere. Z-A-N-K-A. Ja. Jeg tror også lige at prøve en gang med lukkede øjne. Det er faktisk noget sværere. I. D. A. Sådan. Tak for i dag.